Pinna pakia. Kamate, kaora. Kamate, kaora. Kenneke tangata, huru, nana, itiki, mai waka fititera. Pane, fititera. Mester, den der kørsel der. Og nu væk fra hende. Hold nu kæft. Så er der road rage. Og jeg flyver direkte. Hvad fanden laver du? Din fucking mongol. Åh, hvad? Det var sygt, det der. Hey, kom igen, mester. Det må blive en anden dag. Nej, kom igen. Du må komme tilbage igen. Jeg ved sgu ikke helt, hvor jeg er. Hvor jeg splitter Prøv lige stadig at ramme i tanken. din fucking spasser. Nej, det var okay. Sjæl, hvor skal jeg... Hjælp mig nu, eller nu efter mig. Jeg bliver skudt på. Jeg dør. Ja, jeg er død. Okay, jeg dør også nu. Altså, det er så pinligt, hvis jeg mister dem, og jeg har alle mine fucking tires are broken. Og så ned der. Nej, du kan være så clean. Fuck. Nej. Nå. Fuck. Nu er hjælp. Jeg er død. Hvor er du? Okay, gutter, vi kan snakke om det, gutter. Lige kom ud, okay? Jeg har penge, gutter. Relax. Jeg heller lige starte. Okay, vi har penge. Kodunius. Nej, okay, gutter, jeg har lige nu, ikke? Jeg kan overføre lige nu. Nogle af jer, der har telefon på jer. Lidt sekunder. Ja, tak! Nej! Woo, yes! Fuck, du er god til at ramme. Fuck, hvor er det dårligt. Hvor er det vigtigt. Hallo? Jeg er undercover. Slap af. Jeg kommer, hvis du skyder mig, så forsvårer du det. Så, nu er Gisle sgu ikke lærer. Alle sammen, vi rykker ind. Alle sammen, ryk ham! Ryk ind. Gisle er mere død, end jeg ved ikke hvad, mand. Hvordan døde jeg lige der? Jeg kom op! Nej, jeg døde. Hvad sker der for, at du lige reviver dig selv, din idiot? Revive mig. Jo. Hænder. Shorty, it's your birthday, hænder. Godt. Ned, bend over for mig. Bend over. Jo, kan du ikke snakke? Ja. Siger du pigfies? Jeg kommer. Jeg er godt, min bror. Men fuck er det der? Hænderne op, vi siger hænderne op. Kan I godt Mester, det er mester. Min bremse virker ikke, gutter. Pas på. For helvede. Hvad fuck sker der? Sorry. Fuck dig! Fuck, du er en god betjent, mand. Så låser han den. Okay, jeg skal nok stoppe. Prøv at ramme næste gang, din fucking idiot. Jeg går til at tage lutter. Nej, jeg crasher. Jeg lige gælder ned. Gjorde det. Nej. Jeg lutter. Okay, jeg fik noget. Jeg lever. Stødvand. Har du godt det, eller hvad? Tak for det gode RP. Ja. Ja, 14. Han har sgu lige slået mig ned, og jeg har et klip på det hele, så hvis han prøver at benægte, så skal vi bare tage den i support, du. Jamen, så bare på support. Damn. Here we go again. Det er bare dig, der sidder der med mig. Jeg ved ikke, hvad fanden du tror, du laver helt seriøst. Flere mennesker, de sidder. Jo, hop i support, han siger, der klip på det. Du skal i support nu, mester. Ja, der er tykke, hop i support. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg tror ikke, de er staff. Nej, det har jeg aldrig sagt. Jeg synes bare, de burde have band. Nå, jamen... Nå, hvad har de gjort? Jamen, de kom da lidt op til mig, og så sagde de, at jeg var fidebærende, så... kaldte de mig en hvid abe. 14, jeg TP'er ham. Ja. Og der er også lige en, som der er 14, 21, han har også lige dræbt mig. For dig der. Og så hvad var det, du sagde ham den anden side, det var? Det er fint nu, jeg fik min hævn. Okay. Jeg fik ban. Nå, ja, Altså, hvad fuck? Var det sygt det her? Fik du ban? You have been permanently banned from this server, modder. Amen, Modder? Stop. Hvad? Det kan sgu da ikke være rigtigt. Ahmed Mahmoudi. Er det dig, der hedder Ahmed Mahmoudi? Ja, det er det. Mahmoudi, ja. Er det sjovt, at du banner mig for modder, når jeg ikke modder?
Men mester, du kommer hen. Du har SMG'er. Den købte jeg Så for har du en. PD-model på. PD-model. Du købte den. De så jo ingenting. Hvad har det at gøre med modder? Nej, men det er fordi du har våben. Det købte jeg for Du en. har en SMG. Den købte jeg for en, men Du har et politivåben, nu siger det ikke. som du og skyder alle med. Okay, jeg har faktisk klip. Jeg tager et klip på det igen. Ja. Prøv at se det her. Og der er også lige en. Men hvordan har du købt det, hvis du stadigvæk har 7.000 og 10 millioner? Hvad købte du den for? Jeg tror det var 3. 3 millioner. Havde du 13 millioner? Ikke der starter. Nej, men hvorfor har du så 10 millioner præcis der? Det kan godt være, at han ikke har taget mine nogle kontanter. Så er du heller ikke givet 3 millioner. Det er det, han sagde, den kostede. Ja, 3 millioner for en men vi kom videre med mini-SMG. klippet. Det var ikke en mini-SMG, det var en politi-SMG. Men Den kan du ikke få. Ja, kunne vi se klippet videre, eller kunne vi se klippet færdigt, eller hvad? Kunne vi få lov til det? Tak for det. Jackpot. Så hvad, man må ikke bruge SMG? Altså ikke en politi der. Det er jo ikke et Så kommer jeg til det politivåben, jo. Altså, Det gør du jeg har jo gerne. fået politirang på en eller anden måde. Jeg har sgu ikke Af nogen. Jamen, den eneste måde, du kan have det våben, det er, at du har lootet en betjent eller sådan noget. Jeg har sgu ikke lootet. Ja, du har en vand. Tak, jeg skal lige komme ind og give våbnet til ham. Jeg vidste ikke, man ikke var ham, sorry. Jeg kommer bare ned til Midtby. Jeg kommer ned til Midtby og henter dem. Det er bare fjern. Audi S5 civil. Jeg lige ved bare kornet. Og hvad så nu? Er det noget spændende, du ser der, din lille fucking idiot? Nej, min browser virker ikke. Sorry. Og den skal jeg også have. Den skal Sorry, jeg prøv for ret. Jeg tror nok, jeg får band nu. Så var min arbejde. Jeg skal lige alle, bare slå alle. Det er mig nu, Sæt dig nu sammen. Du skal tydeligvis også bare band. 99. Kan jeg købe 299. Jeg er bil på alle, altså. Jeg er bil på alle. Så du vil ikke have noget? Dan. Permanent Dan for Okay, du får ikke noget. Jeg skal. Hallo, en eller anden af jer deles lige deles skærm. Hallo? Ja, hallo? Du bare lige lægge op. Jeg fik band. Jo, jeg ved godt, der er lang vej nu, så snakker 12-tal og bare vis du kunne. Kan du tælle, hvor mange gange du kaldte mig en klon? Jeg vil ikke sige det, men du ligner en transportvogn. Ja. Ja. Jo, ja du kalder mig et dårn. Bliver hævet ind i skoven. Jeg henter ploven. Sidste gang der bliver sagt godmorgen.